Der er så en mulighed for et AGF-fører. For langt ud, og en blottelse af Horsens. Ren foræring. Ren foræring til AGF, der kommer foran her, lige hvor der er gået en halv time. Stik mod spillerchancer. Ja, prøv at se Søren Jokumsen der. Det er et rent breakdown, han får der, og Sønberg, det kan han altså bare. Hans femte mål, og det her er altså scoret fra på den anden side midterlinjen. Og arme Søren Jokumsen.